3, 2, 3, 2, 1, nu! Hej alle sammen! I dag skal vi lære noget, som vi egentlig aldrig rigtig har set før her på dansk YouTube, og vi glæder os sindssygt rigtig meget. Det er faktisk lige selv, vi gerne vil prøve at starte, og det er fordi, vi har altid tænkt over, prøv at vi er to på kanalen. Lad os udnytte det noget mere. Vi er meget forskellige og meget ens på mange punkter. Så vi tænkte, lad os kigge på de steder, hvor vi er meget forskellige. Og en af dem er helt klart vores stil. Vi er i to forskellige boldgader. Vi har begge så meget respekt for hinandens stil, og det er ikke fordi, vi synes, at nogen af os har en grim stil, hvis man siger på den måde. Den er meget forskellig for hinanden. Meget grænsen. Især for mig, fordi hvis I kender Julie, så you know, ikke? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, at alle sine ting er fucking seje. Og det er sådan noget, hvor jeg sætter på hende og tænker, hold da op, girl, you're looking fabulous. Men altså, jeg tænker også bare, hvis det skulle sidde på mig, så ved jeg sgu ikke lige, hvordan jeg lige skal bære det. Men jeg tror, det er sådan noget, man bliver nødt til at kaste selvtillid med også. Altså sådan lidt, hvor jeg kan godt det her. Men jeg har jo I har selvfølgelig set på titlen og ved allerede, hvad vi skal. Vi skal bytte tøj. 5 dage. Ja, vi tager bare en uge, fordi det lyder bedre, men i princippet er det kun 5 dage. Ja. Fordi at så meget tøj vi heller ikke i hinanden, så meget elsker vi ikke hinanden. I dag er det torsdag, det må være den 23. Ja. Og det vil altså sige, at fra i morgen af, så begynder vi allerede, så det vil sige fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag. Og så kommer vi selvfølgelig til at filme en afslutning. Det her bliver sådan et vlogging style, så vi begge to kommer til at sådan filme vores følelser og tanker omkring det her med hinandens tøj på de her 5 dage. Jeg kommer til at savne mit tøj så meget. Også mig. Og det bliver så mærkeligt også, fordi vi har jo sagt til os selv, altså sådan det, vi tager det på hele dagen. Skal vi ud? Skal vi ned og handle? Skal vi i byen? Eller hvad skal vi? Så skal vi have hinandens tøj på. Ja. Og vi har allerede snakket om, at vi skal i byen lørdag, så det vil sige, at vi skal altså have hinandens tøj på i byen. Yes. Vi håber, det bliver fedt, men skal vi ikke bare bytte tøj? Jo. Så vi bare se, hvad vi har til hinanden. Vi tager en helt kuffert med. Spinning around. Na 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 na. Jeg håber, jeg også giver mine splitbukser i stedet for dem, jeg har taget med til dig. Ja. Godt, så vi har 5 outfits hver, og jeg tænker egentlig bare, at vi skal begynde fra en ende. Jeg ved ikke, skal jeg starte med at vise alle mine, eller skifte? Nej, men giv mig et outfit, så ligger ned i kuffert, så kan vi begynde at pakke. Min første outfit, og som vi ved, så meget simpel stil. Du kommer til at have de samme smykker på hver dag. Okay. Jeg har kun øreringe med til dig faktisk. Og jeg tænker selv, at du har inner shorts, det har jeg ikke givet dig. Ja, det er fint. Du får lov til at have min kjole på. Den her har jeg rigtig meget på her til sommer. Du kan måske se det. Og jeg tror ikke, det er så meget af dig. Det er en af de her meget kendte slå om ned dele. Den er sort, så det er meget basic. Woop. Altså, jeg har en. Den er bare polkeprikket, men Nu er det den her. Og så får Julie den her. Jeg ved, Julie godt kan lide den i forvejen. Jeg elsker den der. Fordi hendes lille søster har den. Måske bare lige en tand for stor, for jeg valgte at tage den. Næh, jo, den er faktisk i medium. Det er den her gule bluse igen med blomster. Den har jeg glæder mig faktisk til at have på, for den synes jeg er mega fed. Kan jeg passe det her, Julie? Ja, det kan du. Den er lidt cropped, den her. Derfor ved jeg, at det er lidt en grænse for dig. Hvis du skal være rigtig Julie, skal du ikke have BH i noget. Og det kommer nok ikke til at ske. Ja. Men jeg siger bare, at det her er en bluse, jeg selv har klippet, så jeg kan ikke engang sige, hvordan det er en H&M bluse, jeg bare selv har klippet. Hvis I så i vores tidligere video, der snakker jeg alt om. Det er også nogle bukser fra tidligere video. Som er min AMG'er bukser. Men den der tror jeg ikke, jeg kan passe. Det er bare fordi, jeg har bare det der helt oppe i maven. Det er meget højtallet. Vi må se, ellers må jeg gå rundt og suge maven hen en hel dag der. Det er derfor, jeg valgte den, for så vidste jeg, at du ville kunne komme ned, ikke? Vi ser. Ellers så sender jeg snap til dig. Julia! Kom på! Hvad? Det er jo sådan, at normalt øreringe, det gør jeg mig i, men lige til de her outfits, der har jeg egentlig bare valgt at sige, at du kan have din egen øreringe i. Men jeg vil gerne have, at du har min signaturringe. Så farvel. Skal jeg have din ringe på? Ja. Hold da kæft. Den her ring, den er sej. Den er bare shango, den ring, og så har jeg hende. Hvordan får man den på? Du skal bare tage ned med din finger. Så har jeg alle mine månestingssmykker, den ene har du givet mig. Skal jeg have dem alle sammen? Hold da kæft. Jamen prøv, jeg går altid med dem her. Om jeg skal til dans, så har jeg dem på. Og så det lander lidt. Godt. Næste. Dabbe du lige? Nej. Næste ting, det er den her nederdel fra Naked. Det tror jeg ikke er så slemt. Altså, jeg tror intet af det her er så slemt. Jeg tror bare, du kommer til at tænke, åh, jeg vil have flere detaljer på. Jeg tænker bare, jeg vil have flere farver på. Jeg har flere farver. Ej, jeg synes ikke, at det er så sort hvidt. Ej, jeg var faktisk rigtig bange for, at du bare ville have taget dine stribe sort-hvide ting på. Min første ting, det er egentlig ikke så casual, eller hvad man siger, og alligevel er det lidt, fordi det er en cover-nederdel med den her stribe nede langs siden. Det er bare sjovt, så nogle gange er jeg bare glad for, at jeg føler, at min røg falder ud af. Seriøst? Ja. Jeg elsker sådan den nederdel, jeg synes, den er så pæn. Og den tror jeg faktisk godt, at Julie, hun kan lide. Det er den her fra... Det er punk-prikket, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Fra Naked, og det er sådan en one-shoulder thing, et eller andet noget. Den er faktisk rigtig pæn, ja. Den er faktisk rigtig gerne. Pas på den, mand. Det glæder jeg mig til at bruge. Den er virkelig god. Det er der bare med at stjæle dit tøj, og så får du den anden tilbage. Ja, sikkert. Denne her ved jeg, Sofia kommer til at have,
mere end noget andet end løb. Fordi hun skal have min leggings på. Kan man se røven igennem? Det er fordi, at jeg synes, at de her leggings, de er så fede og så behagelige, og det er bare... Lige nu er det bare signatur mig, jeg har det med på. Så det skulle hun selvfølgelig også have. Og sammen med den, en bluse, som jeg ved, hun godt kan lide, bare for lige at udligne det hele. Så skal hun have min Stine Gøyer store, oversized skjorte-lignende ting på. Den skal jeg passe på. Den skal du virkelig passe på, eller så kommer jeg også derhjemme. Det ved jeg. I'm just saying. De her to sammen, det ser så fedt ud. Især fordi den er lidt oversized, så har du de der stramme bukser indenunder. Og så! Det har ikke været et julia-outfit. Med mindre vi har nogle solbriller. Oh, de her kommer også til at være grænse for dig, ved jeg, fordi at de er lidt sager. De er sgu da fucking sager. Seriøst? Alle jeg snakker med, de er bare sådan, de her grimme. Jeg synes, de er fede. Det klæder mig. Ej jo, du skal bare åbne det. De solbriller til det her outfit. Det bliver fedt. Jamen, jeg mangler lige at give dig nogle sko, faktisk. Og så har jeg de her sko, og de her sko kan du også passe til de andre outfits. Nu tager vi på byen-outfittet. De er fandme beskidte. Det er de her Noisy May. Jeg går nogle gange med dem selv, men jeg tænker, at Julie kan rigtig godt passe dem her. Så det er fordi, det var mine bukser. De er bare sorte, fordi typisk mig, når jeg skal i byen, så tager jeg egentlig bare sorte bukser på. Og trompetbukser. Ja. Og så har jeg hoset. Oh my god, de glæder mig så meget til, at jeg fisk med. Det her, det er min mors gamle, fancy, et eller andet bluse. Den er mega fed. Og jeg tror faktisk, hun kommer til at... Med mine vintage Chanel solbriller. Ja. Altså, jeg siger bare. Jeg siger bare. Okay. Så jeg har lidt en dobbelt outfit. Både mit gå i byen outfit, og så min dag outfit. Så det vil sige, at du har egentlig de samme bukser på, og så skifter du lige bluse, så er du klar til at gå ud. Mm-hmm. Jeg ved, det her kommer til at være mærkeligt for dig, og jeg ved, at du nok ikke skal have din høje hælede på i byen, men du skal i hvert fald have dem på om dagen. Okay. Det, du skal have på, det er også et billede, som jeg lagde op fra, da jeg var i Paris. Det er nok en af mine yndlingsting her for tiden. Jeg har faktisk lige opdaget, at den, jeg havde sådan en normalt sådan en lille kæde, der hænger ned af den, og den ligger derhjemme, fordi den var til vask. Ja. Så den får du senere, men indtil dit billede af, hold da igen. Så det her ser outfittet ud. Bukserne, de er vintage. Du kan få nogle på IMG'er, der ligner dem på et prik. Skjorten, den er altså også vintage. Det er dagoutfittet, by the way. Men det er bare sådan en oversized stor skjorte, som jeg synes er herrefed at have på til de der bukser. Det bliver sådan lidt der. Og så har jeg glimmersokker, fordi at det er ikke noget, jeg går mega meget med. Det er kun, når jeg har sådan nogle her sko på. Så du bliver nødt til at have de glimmersokker på. Jeg går lige glimmersokker, så det er godt. Jeg tænkte også, det var lige noget for dig. Og så har jeg min elskede monkey hvide, de er ikke særlig høje, de er faktisk ødelagt ret meget, fordi jeg er gået ned i rister og sådan noget, ikke? Men it doesn't matter, de ser godt ud på. Til aften dog, der skal vi i byen, og det vil ikke være et juleoutfit uden en crop top, så værsgo, du får en Nelly sort crop top med spaghetti stropper. Jeg ved, det her kommer til at være rigtig stramt for dig. Nej, jeg synes ikke, det er faktisk ikke så slet. Jeg synes, du har en pæn mave, så jeg siger, show it off, girl. Jeg har stået, Her. Okay. Super, vi tager det i snivarm. Julie skal selvfølgelig have min elskede kjole, Sofia kjole på. Jeg kalder det Sofia kjole. Ja, den hedder sikkert blandt andet navn. Og det er den her fra Pieces. Vi viste den også i min sidste vores sidste video. Min sidste. Gå væk med mat overhovedet. Og den synes jeg egentlig bare, du skal smykke den på til. Og så har du egentlig det. Det er basic, det er Sofia, det er nemt. Du skal også have den gule taske. Og hvad det hvad? Din, det, og din målbøgtaske. Den der tager du også på i byen. Oh my god, den er så flot. Men jeg har også lidt med taskerne, det er sådan lidt, nu, altså det er lidt, hvad du selv er til. Men jeg har også taget den her med til dig. Altså hvis du skulle være, jeg ved ikke engang, hvad der er nede i. Termotasken, den er jeg rigtig glad for at få, men du har slet ikke set, hvilken flot taske jeg har taget med til dig, så nu venter du bare her. Det er nemlig til dit gå i byen outfit. Jeg ved godt, hvilken det er. Altså prøv at høre, venner, vi har filmet to videoer i dag, og klokken har været 11-12 stykker. Magnus sover stadig. Den er 12 lige om snart. Den er 12, og Magnus han har siddet derinde i vores larm. Og han har sovet. Det synes jeg er imponerende. Din taske til om lørdagen. Bam, bam. Det her, det er min pæneste yndlings sådan weird taske, jeg har. Den er tung. Den er virkelig tung. Men den ser så godt ud til det der det street outfit, fordi den pimp bare lige lidt op. Det er også bare sådan, den er vildt sej, ikke? Og jeg har også sagt til dig, at jeg synes, den er vildt sej. Men det eneste er bare sådan, åh, man gider bare ikke have den med i byen. Den gør bare, at du ser bare det mere cool ud, synes jeg. Mit fjerde outfit. Ja. Det er faktisk overlægt. Det der kan jeg godt lide. Du kan det. Ja, det har jeg. Sofia så det fra, vi var inde hos ATV. Har også set i vores vlog på blog der stop. Husk at gå ned og abonnere. Det er en fed kanal. Der har jeg fået det her sæt, som er et jakkesæt med shorts, I guess. Sådan, det er en stribet jakke, og så har du nogle fine shorts, der passer til. Og striber klæder ikke over. Nej, lige præcis. Jeg tænkte, det var godt. Men så tænkte jeg ved ikke, hvordan du vil reagere på det, men jeg vil gerne have, at du har den her perlehalskæde på rundt om. Det er lidt choker-agtigt. Det synes jeg meget. Det gør lige, det bliver det federe. Og så
har du bare nogle hvide sko på til? Til det sidste outfit, der skal Julie igen have cover nederdelen på, så har jeg valgt, jeg har ikke givet dig en striben t-shirt endnu. Det har jeg ikke. Nej, det er også mærkeligt. Ja, præcis. Så derfor så får hun den her, den er fra Woodwood, en af mine yndlings t-shirts. Det synes jeg faktisk er rigtig fed. Og den har nemlig rigtig lange ærmer, og det kan jeg rigtig godt lide. Okay, mit sidste outfit, der skal du faktisk også have nogle bukser på, jeg allerede har givet dig. De her sko kommer muligvis til at blive lidt for store, fordi de er en lille smule for store til mig. Det er min Dr. Martens. Okay. Men du skal fuglelort på, Julie. Ja, det vasker du ikke. Det går nok. Så har jeg et par solbriller til dig, fordi at vi skal have nogle flere solbriller. Det her, det er min Folk and Frame, som vil du komme op til mig igen, eller hvad? Nej, jeg bliver hernede. Dem her, som er min basic solbriller. Det er sådan, hvis jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal på solbriller, så er det til dem, jeg går efter. Du skal have en ekstra habit jakke med. Den her er lidt mere sådan, den er skulderpudre. Rigtig fancy fra den er så for Sara. Og den er sådan lidt stor i det, så den går lidt ned over numsen, så du lige sådan skygger lidt, sådan, så du ikke føler, at du eksposer din numse alt for meget, ikke? Og så har jeg et bælte, du skal have rundt om maven, fordi at du skal... Margit, hvad skal jeg på bukserne? De der leggings. Ja. Med det her røde bælte, og der tænker jeg sikkert, hvad fanden er det her? Men det er bare sådan, at du vikler rundt om din mave sådan, og binder sådan lidt fancy. Jeg har haft på nogle billeder før, og jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg tror, det bliver fucking sejt, det her. Jeg har lige lidt så detalje. Hvis Julie, hun fryser, så skal hun selvfølgelig have min jakke på. Den her, den går til det meste, hvis du spørger. Ja, du har ikke set den uden den her jakke. Og det kan godt være, hun har skrigende orange og grøn og blå og sådan noget på, så stadig den her jakke på. Ja. Og hvis du skal have en masse ting med, så har du selvfølgelig fået selvfølgelig. Af min Mads Nørgaard-net. Du har fået det grønne. Jeg ved ikke, hvorfor det blev det grønne. Det gjorde det bare. Jeg synes, det grønne har været. Jeg havde fire, så jeg var sådan lidt. Du har fire. Jeg håber, at det var det gule snart. Det er lige nu. Vi har givet hinanden vores tøj. De næste 5 dage, der er det farvel til det, vi normalt går i. Og så er det bare... Yes. Så skal vi ikke bare springe ud i det? Jo, og sige hej hej. Super. Vi ses. Sofie, jeg tager den halskæde af. Må jeg heller ikke have en anden på, så? Nej. Oh my god, Julie. Og Magnus. Synes du om mit look? Bukserne, det er simpelthen... Jeg tror bare, der skal være det bare at sige noget, egentlig. Jeg skal ind og mødes med alle, som jeg skal tilbringe det næste år sammen med.